Hvis det er alt sammen, mit navn er Marlon, og i dag der skal vi lave endnu et Minerals recap. Sidste gang gik det super godt, og denne gang taler jeg. Vi vandt sidste gang i ugen, der var sådan de store problemer. Ja, jeg ved godt, at lige pludselig til sidst der gik det super hurtigt, så der har jeg lige tænkt mig at ret fejlen jeg lavede. Hvad hedder det? Det her, der tager vi elite, tror jeg. Det kan godt være, at vi tager normalt, men hvor vi overlever med. Ja, det er elite godt. Jeg bygger denne gang. Og det er det, som det er, at der er spændende i den her video. At det er mig, der bygger denne gang. Så her er jeg. Predator, der var Gandhi. Ham kender jeg. Og Waste, ham er jeg blevet venner med nu. Så der er vi mig. Så har vi Relay heroppe, hvor jeg finder. Ja, det gør det. Vent, du må godt skynde dig. Og ja, jeg laver snart en video, hvor jeg sådan rigtig spiller om inden i spillet. Jeg er lige kommet 100 og over der. Det synes jeg, det power. Den er det så ordentligt. Og så er det noget i spillet. Jeg skiftede siden okay, det er normal nu. Bare for den det her replay, det bliver ikke godt. Jeg er nødt til at have en med elite. Jeg har haft mange elite-kamp. Mange. Jeg har vundet de fleste af dem. Nogle af dem, så vandt jeg heller ikke. Trist. Kebab King, ham kan jeg godt huske. Men det kan være den her. Ham skal jeg spille med. Han er Visha. Han er en noob, der bare går ud ind i spillet. Jeg tror faktisk det er den her. Jeg tror det er den her.
Ja, det er den her. Endelig fandt jeg den rigtige. Det er lige det her. Hvor jeg vinder elite. Enten var det første gang jeg vandt elite det her, eller anden gang. Så her har vi min min ven Ice. Men jeg har også fået elite-akken. Der er elite-akken. Ja, den er lige derovre. Ellers så synes jeg, at det her game gik fantastisk godt. Vi fik god blå ECO rimelig hurtigt. Hvad laver jeg der? Nå, jeg prøver for den der det på. Klart torsk. Det skal slet ikke betale sig. Og det var fordi, der var nogen, de havde brugt alt gasset. Jeg skulle bruge. Det er det. Som I kan se, jeg har ikke brugt gasset. Luk. Jeg vil gerne beholde det. Jeg tror, jeg kommer til at det. Så man kan se, så går det sådan rimelig godt her. Undskyld, jeg lige hurtigt var stille, men endnu en gang. Det var en super overraskelse, at vi sige, at det var det.
den map, det er altså den hvor der er kort på det. Ups. Det var ikke meningen. Nej. Kom nu. Undskyld. Hele mit StarCraft crashet. Hvad skete der for det? Fedt. Lad os prøve igen. Vente, vente, vente. Vente, vente. Vente, vente, vente. Vente, vente. Nu kommer vi ind. Nu er vi inde igen, og jeg skal lige se, hvad er det her dog for en? Ej, jeg har den seriøst lige glemt alt, hvad det er for en. Kid, the new player. New player. Og så kræver. Der, nej. Så ham. Det er ikke der. Heller ikke der. Heller ikke der. Det er heller ikke den der. Heller ikke den der. Heller ikke den. Heller ikke den. Heller ikke den. Det er den. Det er rigtig svært at finde et godt spil inde i Mirror's, fordi at der er så mange dårlige spillere. De går altid hen og ødelægger dit spil, og det er rigtig hårdt, fordi at så skal du derfra. Og jeg har prøvet op til en time at finde et spil, det er det højeste. Der piu. Imens vi venter, for vi venter hele dagen lang. Det går så langsomt. Lad os bare lige prøve noget lidt andet. Sådan der. Prøv bare at increase speeden så meget som vi kan. Okay, vi er på 10 nu. Højeste.
min lille søster lige afbrudt mig. Grunden til sådan, derfor at jeg prøvede for nu. Eller jeg prøver sådan lige blokere en stemme. Men så. Jeg skal i gang igen. Det er måske lidt for hurtigt. Ej, jeg glemte at sætte musik på. Jesus Christ. Ej, sorry. Det må I virkelig undskylde. Hvis I lige sidder her lige vent 2 sekunder. Pause musik. Der var den. Jeg skal huske ikke alt for højt. Sådan. Nu har jeg også lyden på igen. Skal jeg indspille igen? Ja. Holder vi den bare lige her. Det var totalt disco-party. Bum, bum, bum. Jeg tænkte på dem. 1, 2, 3, 4. Hvorfor lige 4? Jeg skal bruge en her. Så når vi har solgt alle refineries, så skal de alle blive grønne. Jeg har fået en ny strategi også. Efter det her, skal vi sige. Det var der ikke sådan en countdown. Lige nu. Jeg skal nok bruge mere end en, vil jeg sige. Mere end en. Hvor mange mere end en? Den sten var til at ryge der. Det er stenen, jeg er mest bange for. Om de ryger. Så jeg skal være ærlig. Så meget vi har. Ja, vi har alt for meget blå. Alt for meget. Nice. Det er nice, at vi skiller på CD. Alene så du dapper. Database. Det har set så meget af min startscene. Der jo ikke kan tage...
Grunden til at skrive GG, det er fordi, at stenen den røg. Den er altså rimelig vigtig, den sten. Når den sten røg, så kan jeg placere den her. Og den er også super vigtig. Fordi at den, den smadrer op fuldstændig. Men hvorfor satte den ikke der? Det er jo for lugt. Det er så alt den der rækkevidde der, den er bare ubrugelig. Det mindste har vi den her Quantum Dynamo. Den laver PSI-storm. Den er også rigtig effektiv. Okay. Ja, undskyld, hvis jeg taler for meget af sådan PSI-storm og alt muligt. Det må jeg undskylde. Vi kan bruge minus ui. Jeg kan ikke bruge minus ui. Alle er max nu jo. Vi skal test. Yeah, det er det bedste. Na. Jeg kan lige have bare dæpper. Haha. Jeg elsker bare det her. Hej, det var den med dab der. Jeg skal bare det der dab der. Det er bare sådan, hvad er det lige værste til det? Jeg skal være som ham. Jeg skal finde ud af, hvad jeg til. Når jeg skal have noget der baner. Det kræver jeg. Jeg har den base nu. Det er ikke sådan. Og så mange på jobstræb. Og bare lige mit jeg siger, blå, der har vi nok ikke. Han er opgraderet, Max. Han er også opgraderet, Max. Eller opgraderet, Max. Fedt. Odin, ja, jeg ser nogle af jer, der spørger. Odin, hvorfor bruger du ikke den? Jeg har et rigtig godt svar. Tesla Tower er 1000 gange stærkere end Odin. Eller ikke stærkere. Den skader ikke så meget, men den har, hvad kan jeg sige, den har mere armor, den kan tage mere skade. Mere holdbar. Og det er derfor, jeg bruger Tesla Tower. Og så er den også 1000 gange billigere. Jeg er tilbage om et øjeblik. Så er jeg tilbage igen. Så. Vibes. Så er vi i gang igen. Nu gør det en smule lag. Selvom jeg har en virkelig vild computer. Nok en CPU. Ja, bare lige for sjov. Nu, jeg ved ikke om I bliver stop nu. Det er mit memory, der bare fuldstændig overloadet. Jeg er til at angribe den. Det er der, hvor jeg skal passe på den her sten. Så næste nat skal vi have airforsvar. Kan jeg sige det? Tag lige mikrofonen til at komme, så det hører mig bedre. Ja. Og så vil jeg sige, ved hvad for en mikrofon har. Jeg har en Blue Snowball. I den sidste video, der lavede jeg, der optog jeg med et kamera, Microsoft. Jeg bruger for det meste en rimelig god. Ja, jeg fik det hele i udgave faktisk. Jeg synes, den her musik,
Der brugte jeg lige mit special der. Det var en fejl. Den skal væk, den der. Knæderen. Og nu der var Sabertooth. Database-tagen. Jeg kan ikke tage det seriøst. Lykker. Hvor det tog lang tid for os at drikke dem. Hvad nu? Det var bedre. Og nu tager vi ham op. Ice. Eller hvad har han? Ice. Nå, er det ikke ham her? Det er min ven Ice. Han er også med i min klan. Min klan er faktisk blevet ufattelig populær. Hvad hedder det? Min klan er jo blevet rigtig populær, og jeg blev lige opbrudt med en... jeg kan ikke rigtig sætte op. Jeg prøvede. Men det er ikke det, vi skal have nok. Vi skal prøve mit build her. Det skal vi se. Det er det handler om. Det er mit byg. Ikke alt muligt andet. Det er bygget. Jeg kan lige. De her, de bruges til for eksempel, hvis der er en her Corruptus, eller der er en mega her af Roach, bruger vi dem her til at få dem væk. Fordi at de giver altså, de giver 600 damage lige nu. 6.000 mængder. Tesla Tower, der bruger vi mod Final Hybrid. Det var tæt på, at de kom ind. Er det ikke derfor? Jo, det er derfor. Nå. Tesla Tower, som sagt, så bruger vi den til afskærming af dem. Healerne, de skal vi bruge til at heal dem. Herovre, der har vi Dragon Laseren, der skal nakke bosserne. Den bruger vi til Final Hybrid. Den er ikke bare Hybrid. Og Leviathan, forhåbentlig går han derover, mens at Final Hybrid er herovre. Kerrigan, hun går nok efter dem her. Eller den der. Eller den der. Det er forhåbentlig en af dem, hun tager. Fordi at det er seriøst noget skidt, hvis det er, at hun går efter, den her, plus hvis Leviathan og Final Hybrid er der. Det kan være ufattelig dårligt. Fordi hvis det kommer til at ske, så kan det bare være, at du bare er færdig. Du kommer ikke til at gøre noget igen. På den måde. Færdig. Og så lige her, der har vi plads til en tower armor. Vi har bygget sådan her, fordi altså beskytter vi vores siege tanks. Hvis at Hybrid, den er en kujon, som det faktisk rimelig er tit, og går herop og angriber, så har vi healer til at støtte dem. Og så er det zoom, hvis det er Teslaen, de angriber, har vi også endnu mere til at bruge den. Og ja, jeg taler meget med det, fordi at når det er, at jeg optager sådan noget her, jeg har lavet det her som et, så I kan se, hvad jeg tænker, hvorfor jeg bygger på den måde, som jeg bygger. Nå. Tower her, den skal op for, at min Tesla Tower, den kan skyde hurtigere, fordi at Tesla Tower, den er så stærk. Den kan dæmme sparke røg. Undskyld en sprog, men det kan. Så bygger vi nogle Diamond Walls foran. Den bygger vi, fordi at det er, at vi skal... Hvis det er, at alt går så uhyggeligt dårligt, at vores healer ikke er stærkt nok til at kunne klare det, så skal vi have noget, der kan holde dem i et lille stykke tid. Så skal have noget, der kan holde. Og lige her i starten, der har vi et behov for. Så det er derfor, jeg har sådan her en diamond wall. Jeg plejer at placere den der. Jeg har lige fundet ud af, at Final Hybrid laver splash damage, så jeg putter den en længere op. Jeg skulle på toilettet der. Jeg havde drikket for meget cola. Nå, men som sagt, så kan I se her. De her sten her, de er ved at dø. Det er så ikke det store, fordi at de er ubrugelige for os. Jeg har set nogle videoer, hvor at, de laver en challenge med, at de skal holde her. Det var helt sindssygt.
Og så var der en, han prøvede, i stedet for at de bygger her, så skulle de bygge her også. Og så, jeg tror, der var der eller sådan noget, at de byggede Tesla Tower. Det var helt sindssygt. Heroppe, der havde de puttet Diamond World, så hvis det var et Final Hybrid, eller Hybrid, som rigtig tit var en idiot og gik efter dem her. Se. Det er dem her, jeg taler om. Hvis normalt vil jeg tage den en længere frem. Så er den her normalt en her frem. Men fordi at det var, at jeg havde ikke fundet ud af, at det havde løst splash damage nu. Så var det sådan der. Og bagefter, hvad hedder det, jeg regner med? For jeg kan ikke huske, om jeg holder den der hele tiden. Men det tror jeg gør, faktisk. Men Flying Hybrid, der også det er sådan lidt. Ja, det var her, jeg fandt ud af det. Jo, den gør. Nu snakker vi om, at Fritsko, han er jo ejer det her. Han tror, han har ændret det. Men det var bare mig, der ikke vidste det jo. Men nej, han har ikke været her på i over et år. Ja, 2 år, så det var lidt overdrevet. Han sletter mappet, ja, men det kan man ikke sige af en opdatering. Men for eksempel her. Jeg kan ikke scanne. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at se det der dernede, mand? Ej, jeg sletter refineriesne. Ej, hvor jeg... Hvad? Kujonsk? De skal da væk. Væk. Kom nu, smad den sten. Smad den heavy rock. Kom nu. Smad. Få den væk. Og så se der. Så den det sværmer deroppe også. Nam. Ser du sten. Den bliver spist. Ja, jeg giver hende helt ret i. Det her spil er blevet alt for nemt. Også for mig, fordi at jeg har jo lært. Jeg har simpelthen lært alle taktikkerne. Jeg har lært, hvordan man skal spille. Jeg har lært, hvordan spillet fungerer. Jeg skal komme i et nyt niveau, hvis det her skal blive ved. Vi har brug for hardcore. Ja. Så god tid dengang. Der var net 50. Så det er at... Det var gode tider dengang, du. Men jeg tror ikke, han kan genkende det. Så, jeg opgraderede også dem her, men jeg tror kun, det var livene eller sådan noget. Fordi skjoldet, det rører sindssygt hurtigt på Magic Diamond Wars. Og de er ufattelig svage på det punkt, desværre. Men det er de. Thunder kan. Den fungerer ikke på samme måde. Der kommer måske lidt for mange bosser der. Men okay, vi har fået Dragon op at køre. Det er godt at se. Jeg tror, jeg går efter Into Dragon. Ja, men det gør jeg så ikke helt alligevel. Jeg går efter kanoner. Vi kan lige til status på vores kanoner og healer. Den er ikke så god endnu, men altså nu er vi ikke ved nat 30 endnu, vel? Så... Jeg har kun råd til at opgradere dem piloten. Men jeg fik en god samtale med ham her. What the heck? Prøv at se! De har klemt nogle sten. Og de åndelige. Gå efter. Så er jeg cool. Gå efter. Nu. Også dig, boss. Gå med dig, mand. Gå med dig. Bang. Gå over og smør den der. Ikke efter mig. Lak. Så. Hvis det er helt... Altså, det er en helt normal farm. No lag.
op her, når det er dag. Men det er simpelthen min memory, der ikke kan følge med, har jeg fundet ud af. Virus. Grunden til at være den her musik, det er fordi jeg synes, den passer meget godt til det her. Den kommer til Zeratul. Der er mange, der bliver mod ham. Lad os se, det er særligt store problemer med ham. Han er rimelig nem i mine øjne. Hvis kanonerne var høje nok, så er alt lidt mod ham. Nu er jeg inde på normal fart. Stadig kan jeg bare få, men det er lækker. Bare. Se, han kan jo ikke noget, selvom det er one. Han er the one lige nu. Må se. Han kan ikke rigtig gøre det store. Så jeg vil sige, hvis I spiller elite, altså det er en elite-gang, kan man sige. Ja, han er ikke så slem. Du skal bare have nogle ordentlige. Du skal have level 10 healer. Omkring 15 kanoner. Så er det easy peasy. Har ikke nogen problemer. Bam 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 bam. Her har du min økonomi. Fedt. Det vidste jeg ikke, man kunne. Fedt. Nu kan I følge med. Build det her. Det I kan bygge efter. Husk det. Normalt der spiller jeg ikke med, at der er en ekstra linje der, men det gjorde jeg, fordi det var min anden gang på elite. Og fordi jeg vidste, Final Hybrid kommer normalt herover, og det er altid. Det var altid okay. Altid. Det er altid smadret. Så det vil jeg helst gerne. Jeg bruger for grønne kaos, jeg er helt enig med. Ej, hvor jeg var idiot til den dag. Jeg var idiot den dag. Jeg solgte de kortene for tidligt. Jeg kunne ikke gøre så meget ved det. Markus, du må godt komme ind i kampen og bygge en til Dragon Laser, hvis det er på dig. Jeg vil... Okay, du har opgraderet livet. Jeg er klog, mand. Ej, hvor er du dejlig klog. Okay, jeg kan tiden. Jeg kan godt lide at det der. Den spiller med. 7 more. På den måde. Jeg mangler en smule, så er alle højere. Så er alle på. Men det her game, der gik det ikke det bedste. Altså, har jeg sådan... Wow, hvor er jeg kommet. I mit næste build, jeg laver, der har jeg en ny plan. Det er, at jeg simpelthen placerer en Magic Diamond Wall der. Som her med. Og så sletter jeg, så i stedet for at jeg har de to der. Dem sletter vi fuldstændig. Tænk, væk med de to. Væk. Og så sætter vi også en der. Så putter vi helt normale Magic. Altså, vi har stadig en tilbage. Det er den der, tænker jeg. Og så har vi en helt normalt Magic Diamond Wall. Ellers kunne jeg putte 2 Teslaer der. Det ved jeg ikke, om jeg gør. Men det viser tiden. Så er det, at fordi at så har jeg presset dem op her. Og det er jo effektivt. What the fuck? Er det en glitch? What the heck? Men jeg tror, det med Zeratul her, det er en glitch. Men det er fedt! Nej, han dabber ikke mere. Dab, Zeratul. Ja, dab! Dab! Det bedste. Så. Vi behøver måske skrue op for den her video bliver nok 40 minutter lang, men gør jeg helt store, vil jeg sige. Ja, smadrer bare med mig til gang. Jeg skal ligge op.
Stage 2 der, dem vil jeg faktisk rigtig gerne beholde i min nye build så længe som muligt. Dem nok dø, når det er, at mine, min sindssyge dumme modstander der, som kaldes for Hybrid, den kommer små. Det kan ikke gøre noget. Ellers vil jeg prøve, som jeg kan holde den så lang tid. Markus, byg den nye Dragon Laser. Kom nu, byg den. Sådan der. Hvor er du sejt, mand. Klog. God, Markus. God. Digge. Og nu, Markus, opgraderer de sidste healer. Sådan, ja. Nu er buildet klar. Det her er hende med build, faktisk. Vi laver lige sådan en her. Så jeg lige kan se det. Om Dragon Laser behøver ikke at være der. Det kommer ind på, hvor at mineralerne ligger. Det er sådan en build, det her jo. Jeg synes, at det fungerer rigtig godt. Det er super stærkt. Der er ingen problemer der. Den ikke er stærk. Meget gerne, hvis I kan, og I har energi til det, så sæt Dragon Laser'erne på auto. Det kan nogle gange være rimelig effektivt. Jeg vil sige, nu har jeg så på auto. Det er jo effektivt der, fordi at så behøver der ikke at være en mand på dem hele tiden. Og ja, Testatavlen. Nu skal vi tale om Testatavlen. Grunden til, at vi bruger det i stedet for Odin. Odin, det er jo dyre. Den er meget dyr. Ja, den kan måske mere skade i længden. Men det er kun på normalt, at jeg bruger Odin. Der bruger jeg den. Jeg plejer at bruge den for eksempel i stedet for at have Testatavlen herude. Ja, jeg snakker om, at hvis Testatavlen dør, så har jeg jo High Energy. Den der, hvor jeg bliver mega bam. Smør helt. Det gør jeg som backup. De healer, de skal være stærkere. Meget stærkere. Men nu har vi så også rimelig mange. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vi har 9 af dem. I mit nye build, der har jeg en med råd. Der har jeg slettet en plasma. Og så sætter jeg den senere. Healers are very low. Ja. Jeg bliver datet til at 2, fordi at vi skal virkelig have de healer op at køre. Fordi hvis healerne ikke snakker om op at køre, så kan det godt være en stod. Men Markus, hvis du er virkelig så klog, Markus. Jeg ved godt. Vi skriver Markus i kommentaren. Markus, du skriver så ikke på fanreasene. Ja, men nu er det det er, at man bliver rigtig stresset i Elite. Elite mode er virkelig stressende, fordi at du skal have så mange ting på én gang. Så det er ufattelig stressende på den side af. Så den er også stressende på grund af det, at du skal tænke på så begynder du at blive sådan, Jesus Christ, jeg synes så meget. Stenene er nok de værste, hvis du spørger mig. Hvis jeg vil anbefale, hvis din kanon skal i noget level, så vil jeg sige, at det skal nok omkring de her 40. Og så healerne, det vil jeg nok anbefale omkring de her 30 styks. Generatorerne, de sådan står til klar. Men hvis jeg var jer, så vil jeg have, nu skriver jeg her 5 røde. Jeg skal lige huske ikke at skrive det på engelsk. 5 røde. Ej, helt ærligt, Markus. 5 røde. 3 blå. 6 plasma og resten grøn.
Det er så min anbefaler. Det er min anbefaling. Fordi at det er super godt, fordi at, hvad hedder det... det mangler jeg. Nat 20 Sælg dine refinery. Bum. Fordi hvis du sælger dine refineries, så får du et kæmpe boost på den måde. Husk! Lav dem! Altid lav dem grønne. En af dem. Kun en. Punkten. En. Og hvis du er solo, så anbefaler jeg det samme. Bare hvor så har du bare 7 med det samme. Du har bare 7 med det samme plads med, og så bare resten. Så er I med fra. Ja, jeg er fra Danmark, så. Jeg kan ikke huske, hvor de andre er fra. Det kan jeg faktisk ikke huske. Så mener min første elitekamp, så er det rimelig fint. Han bliver dark her. Jeg tror, han er med i min klan. Eller Leviathan. Den er aldrig et problem, Leviathan, synes jeg. Jeg synes aldrig, Leviathan har været et problem, eller kommer til at blive et problem. Det eneste problem, det var, det kan skabe. Det er for eksempel, hvis du har heroppe. At hvis du mener heroppe, det var, at kommer, så skal du bare løbe. Så siger jeg bare, nu spoler lidt fra. Okay? Kan I lige se, hvordan det lige kommer til at køre her? Også for den sags skyld. Altså, jeg siger, hvis økonomien er som nu senere, jeg tror vi har rimelig stor, eller 70% af vinden. Det giver jeg helt ret i, nu hvor jeg også er. Nej, jeg har ikke solo elite mode 5. Jeg har aldrig solo elite. Jeg skal tage test normalt, om jeg kan solo normalt. Det bliver nok en af de sværeste udfordringer, jeg nogensinde får. Det bliver nok en af de sværeste, ja, som sagt. Men det der er svært ved solo, det der er super svært ved solo, det er, at du skal multitask. Det er svært. Multitasking. Når du skal multitaske solo, så skal du tænke, jeg skal derover, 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 jeg skulle stenene, og sådan noget der. Det er det der er svært i den. Så. Okay, prøv at se. Vi har 33, kanoner, 20 generator, det er rigeligt. Og så har vi, jeg tror der var en et. Det er sværere ved det gamle versioner, dem kan jeg godt huske. Hver eneste nat efter 33, så bliver de simpelthen stærkere. Det er derfor svært. Jeg kender en, der hedder Papa. Han er min ven. Han satte over mig ind på prøve. Så han lader dem bare køre en time. Han spiller godt, sådan rimelig nemt. Og ja, den måde kunne han vinde. Han lader dem bare køre. Helt normalt. Kom nu,
glem at blive færdig, mand. Du har 3 minutter tilbage. Sådan der, nu går det lidt hurtigt. Om dagen, så er det altid sådan hurtigere. Men ja, jeg er 11 år. Der skulle vi teste vores base, så vi skulle være med at bruge Dragon Laseren, fordi at jeg vil gerne teste det. Hvad vil der ske? Hvad vil der ske, hvis det var, at vi ikke havde Dragon? Det vil jeg undersøge. Det er hårdt, det her spil. Altså bare at prøve at finde på noget. Hvad hedder det? Som finde på noget, som du skal finde selv på blodet. Det har jeg så godt nok ikke. Men jeg skal finde på noget at tale om hele tiden lige nu. Fordi det her er en kommentar om Minos. Så nu er vi tilbage. Og om et øjeblik, der dræber vi Nightess. Jeg tror det er en 33. Det kan du huske. Ja, 30 healer. Nu er vi klar. Easy. Easy win. Wow, de skader meget. De der suicide nogen der. Og Surf Attack Hybrid. Hvorfor er Hybrid så langsom? Det might find this to ja, vi talte om, hvor gammel vi var og sådan noget der. Jeg var jo ikke så gammel, da jeg startede. Jeg kan se, hvad den spawner. Jeg kan også se, hvordan den spawner på sig. Kom nu, Markus. Opgrader. Hey. Opgrader. Hip. Uhøj. Okay. Kanonerne bliver 40. Det er også det, der er vigtigst. Fordi kanonerne skal kunne klare til, at der kommer så mange Corruptors. Corruptorsne er et stort problem. Fordi at healerne, de er klar til at tage Final Hybrid. Det er ikke det, der er problemet overhovedet. Men når det er, at Corruptorsne, de kommer, og de så laver det store problem for dig, det er, at de, når de dør, så laver de den der suicide ting der. Den kan være ufattelig stærk. Helt sindssygt stærk den kan være. Jeg ved godt, det lyder vildt, men den kan altså tage halvdelen af dit skjold ud på et slag. Så at din tester skal virkelig være klar, hvis det er, at den skal kunne gøre noget mod den. Og det er derfor, jeg synes, at det er godt altid at have så meget antier, som jeg har. Den her, den kan jeg jo nå derover. Selv den her, den kan nå derover. Det er godt. Og så dem her, som sagt, de bruges, hvis der er klumpe. Eller hvis det er, at hvis der bare hurtigt skal handles. Bare se, hvor stærkt de er nu. Prøv at se, hvor stærkt Teslaen er. Det er helt sindssygt, ikke? Og så, these tanks. Den bruges vi også, hvis der er klumpe. Jeg håber på, at kanonerne kommer max med. Det tror jeg ikke rigtig på. Jeg kan ikke huske, om de gjorde det. Det gjorde de nok ikke, men... Hvorfor er Hybrid så langsom? Jeg vil bare finde den der med fart. Der er sådan en bug med, at den ikke kan skyde. Jeg har lige fundet noget healer level max er 60. Det troede jeg ikke, det var. Yep, 8. Jeg har skudt mig lidt. Jeg har fået mit tastatur gik i stykker, skal jeg sige. Så jeg har bare lidt møde til at kigge på. Det er super dårligt. Det går mega godt at trykke på. Hvad er Jesus? Hvad er crap og Jesus? Jesus crap, hvad er der? Hvorfor skulle jeg? Hvad sker der? Crap, Hvad er problemet? Jeg ved heller ikke, hvad der gik.
Hvis Final Hybrid var klog, så skulle den flyve herover og nakke Dragon Laser. Hvis den var klog. Eller, jeg har egentlig tænkt på, kunne man egentlig ikke bare bruge Dragon Laser foran? Det kan man bare på. Det kunne måske være rigtig effektivt. I Dragon Laseren, den kan jo tage meget skade. Sådan med Teslaen. Det må måske være lidt gang i alligevel på i længden. Men det kunne være sjovt at teste. Jeg tester det aldrig. Prøv at se, hvor stærk shielderne er. Jeg ved ikke engang, om generator med kan holde det. Dræbenites. Markus Dræbenites. Markus Dræbenites. Ej, helt ærligt. Jeg dræber jeg den ikke. Det bliver, når det er dag, så dræber jeg. Man kan se, så har det god økonomi, god stats. Det eneste, jeg synes, der er sådan... Jeg kan se, at det er Kill Minds. Ja, det er næste nat. Så får I den store kamp at se. Jeg tror, hvis jeg husker rigtigt, så smadrer den her linje. Det smadrer. Svært. Men det, altså... Fordi at den der er der. Den holder jo ikke så lang tid. Den holder ikke så lang tid, der. Jeg har sat bare, okay, jeg har sat skødet op også. Nu som dem her, har jeg også sat skødet op på dem. Eller hvad? Men der har ikke engang, what the heck? Hvor er der jo mærkeligt. Det skal da sættes op, fordi at ikke engang den her kan tage et skud fra Kerrigan nærmest jo. Om jeg har overvejet den. Nej, den røg den der. Hvordan? What the heck? Nå. Prøv at se. Det er dem her. Nå, kom nu, dræb en krop. Og dem der. Det er dem der, jeg er bange for. Hvis de springer, så rører jeg halvdelen af skjoldet. Hvorfor lægger jeg? Jeg fatter ikke hvorfor. Jeg har en super PC. Jeg kan klare det her spil easy peasy. Jeg kan klare det 4K. Hvis det er jeg kunne klare det 4K, hvis det bare at mit grafikkort understøttede det. Jeg har godt nok en anden PC, der har 4K, men... Man kender ikke der Robert. Det var et kæmpe fail, jeg lavede der. Jeg skulle opgradere deres liv, fordi jeg ved jo, Kerrigan går efter. Men jeg har ikke til at tænke på mange ting. Tower Aura. Hvad vil der ske, hvis jeg maxede dens liv ud, og den skjold? Hvad vil der så ske? Hvilken kunne være en lille Tesla, eller hvad? Ja. En gang brugte jeg Odin som mur. Det må det gøre. Den vil være færdig. Ja, det gjorde vi. Det her Ultra Acid Roach. De er jo nogle værre sataner. De er nogle rigtig dumme nikker. Fordi det skader, altså... Det skader faktisk overraskende godt. De skader overraskende. Som sagt, se, healerne, de er jo faktisk stærke. Bare lige her, bare lige kig, når det bliver dag der, bare for sjovt. Eller når vi kæmper mod overmind. Lad os se, om vi løber tør for energi. Det tror jeg, vi gør, men let's try. Okay, så nu. Sælg korsene! Sælg dem! Sælg korsene! Sælg dem! Hvorfor? Kanonerne, de blev ikke max. Ej, 2 minutter. Ej, too late, bro. Too late. Too late. Too late. Too late. Ja, jeg ser også too late. Ja, nu sælger han alle korsene. Fedt. Opgrader en af... Kom nu. Opgrader en kanon. En kanon, Markus. Opgrader! Jeg gjorde det også. Fedt. Det er ham her, vi skal følge.
Lad os se. Han smadrer sådan rimelig hurtigt, ikke også? Ja, energi, se. Energien, den løber ud. Det er det, der går galt. Jeg har ikke nok energi. Så de kan ikke... Jo, det kan jo! Jeg kan bare se. Den holder ikke så... Ah, Jesus, den holder ikke. Der er højt. Okay. Skyder I ikke? Nu ruller den, desværre. Men, altså, så lang tid den holdt. Men, altså, jeg anbefaler, at I får højere generatorliv. Det anbefaler jeg. Stærkt. De er ikke høje nok. Kan I se? Det er sådan. Det var tæt på, at Teslaen røg, må jeg sige. I kan bare se, hvor stor trussel, at Final Hybrid er. Det er den største trussel i hele spillet, der er. Lad mig finde, der passer sig selv derovre. Det er rigtig godt. Det er det, jeg godt kan lide nede ved Leviathan. Leviathan. Så hvis det er, at du bare lader den være derovre, så sker der ingen problemer. Men nu kan I se, nu bliver den enraged. Det er der, vores problem kommer. Det er, når den bliver enraged. Så er det altså en værled en. Altså, nu er den blevet stærkere, tror jeg. Jeg synes, du korrekt, så bliver de stærkere, når den er enraged. Hvis jeg bare overmind den. Hvis jeg var den. Så vil jeg skyde. Har den smadret de healer? What the heck? Så er det. Man bare se, hvor dum den er jo. Det er jo nødløst, at vi bruger ikke gribe den. Det er jo nødløst. Så angreb den, hvis jeg var dig. Det er så måske også noget lidt for svært. Det kan jeg nok sige. Bare skader den ikke. Den skader rimelig meget. Sindssyg armor, mand. Markus, der er kun en, der skyder. Hey Markus, det ser ud til, at vi Tesla Tower ved at dø. Fordi at Final Hybrid er rimelig stærk. Er det dag? What the heck? Jeg tror ikke, det kunne blive dag med en Surf Overmind. Vi vinder. Aha. Vi vinder. Aha. Alle skriver GG nu, fordi at vi ved, vi vinder. Så nu brugte jeg... Se, så brugte jeg den. What? Han smadrer den! Det vidste ikke, man kunne. Med High Energy. Sej. Ice. Du mener ikke? Ice, du mener ikke? 1, 2, 3, bum. Og jeg så selvfølgelig bare kigge hjemme stor. Men tusind. Okay, vi kan lige runde den her. Så. Jeg vil sige tusind tak fordi I har set med. Husk at spille et kæmpe like. Det her det var en kommentar om hvad det er jeg anbefaler. Hvad I gør. Husk, jeg har et tip til jer. Et kæmpe vigtigt tip. Hvis I spiller det her, så vil helst være 4-5. Hvis I spiller efter den her. Være 4-5 spillere, for ellers begynder det at blive rigtig spændende. Jeg anbefaler, hvis de 4 spillere, stadig have de 5, eller ikke 5, 7 plasmaer. Og så, ja. Det vil jeg stærkt anbefale. Og så hvis det er i 5, så minus 1 plasma. Og når 20 eller 15, så refineries. Okay? Nej, ikke 15, det er for tidligt. 17 eller 20, der sælger I jeres refineries, ikke den der foran der. Der vil jeg ikke sige, I skal gøre det. Men ellers, tusind tak for at I har set med. Husk at smide et kæmpe like. Hej. Husk altid prøv at abonnere, hvis I har lyst. Og husk at trykke på klokken, hvis der I vil have besked på, at jeg har lagt noget nyt op.